Bjergarter består af et eller flere mineraler. De er opbygget af bestemte grundstoffer, der sidder i et tredimensionelt gitter. Opbygningen af dette gitter afgør, hvilket mineral der er tale om. Basalt opstår ved hurtig størkning af finkornet magma, derfor kan man ikke se mineralerne i basalt. Omvendt, hvis størkning foregår langsomt, bliver det til gabbro, og til sidst, hvis smelterne størkner i jordskorpens brækker, bliver det til diabas. Jordens oceanbund under de sedimentære aflejringer består af basalt. Det er den mest udbredte vulkanske bjergart. Basalt findes også på mange andre planeter i solsystemet, som f.eks. Merkur, Venus, Mars og Månen. Mange meteoritter består derfor af basalt. I urhavet findes der vulkaner under havets overflade. Disse vulkaner dannede basalt. Basalten blev forvitret, da det blev subduceret. Grundet den pladetektonik på dette tidspunkt blev disse vulkanøer subduceret. Basalten vil synke længere og længere ned, og samtidig vil temperaturen stige. Basalten vil derfor smelte om. Når basalten omsmeltes ved lavere temperatur, vil den smelte have en granitisk sammensætning i mineralerne. Fordi de mineraler, der kommer ud af den første smelte, er kvarts, fjeldspat, biotit og plagioklas. Derfor, når basalt smeltes ved lav temperatur, og det er den første smelte, vil der blive dannet granit. Samlet set på grund af mineralerne. Så når man smelter basalt ved en lav temperatur, vil der blive dannet granit. Granit er omvendt fra basalt en grovkornet magmatisk bjergart, som bliver dannet på store dybder under stort tryk fra kontinenterne. Granit menes ikke at eksistere på andre planeter, da der endnu ikke er fundet bevis på det. Granit bliver dannet af en let smeltelig del af basalten. Jordens pladetektonik er dele af oceansbundens basalt til tider synker ned i den glødende bjergart masse, som ligger under basaltskorpen. Basalten bliver derefter sendt op igen igennem vulkansprækkerne. Hvis denne forvitring ikke fandt sted, ville smeltningen blot blive til et nyt havbundsstykke af basalt. Forvitringen finder altså ikke sted på de øvrige solsystemer. Forvitringen gør i stedet, at dele af materialet begynder at smelte ved 600-700 grader, mens andre dele synker ned og smelter ved 1100 grader. Det let smeltelige granit bliver således destilleret fra andet materiale, som er sværere ved at smelte. Destillationen betyder adskillelse af faste stoffer med forskellige kogepunkter. På grund af granittets lave densitet i forhold til basalten, synker granitten ikke til bunds, og på den måde tilbage i jordens indre. I stedet for stiger den op og lægger sig oven på jordens indre tunge materialer. Der størkner den, og på den måde dannes kontinenterne. Hvad går Minik Rosnings teori ud på? Man har førhen haft den påstand, at landet har været der stort set siden jordens begyndelse, og at livet kom op på landet fra havet af. Dette udviklingsbillede ændrede Minik Rosning dog på. Han har efter en analyse af use-sediment lavet en teori om fotosyntesen for 3,7 milliarder år siden. Han mener, at der på grund af bittesmå bakterier, kaldet cyanobakterier, der er afgørende for kontinentens dannelse. De cyanobakterier har nemlig evnen til at lave fotosyntese. For at forstå, hvorfor fotosyntesen er afgørende for kontinentdannelse, skal man se på sammenhængen mellem bjergarternes basalt og granit. Som nævnt før er granit dannet af basalt. Dog findes granit udelukkende på jorden, imens basalt findes på en del andre planeter. Hans teori går derfor ud på, ilt er årsagen til forvitring. Forvitring betyder nedbrydning af fast fjeld eller sediment. Man skelner mellem fysisk og kemisk forvitring. Den fotosyntese, som cyanobakterierne sendte ud, var store mængder ilt i havet. Som første til forvitringen af basalt, sådan at granit kunne dannes. Og der kom på den måde kontinenter derefter. Dette ændrede nemlig troen på, hvornår liv opstod. Teorien er derfor stadig omdiskuteret og ikke bevist til fulde. Som rygdækning af sin teori bruger Rosning den fakta, at man i de tidligste kontinenter kan finde spor af cyanobakterier.